Hej og velkommen til. I dag skal vi snakke om eksklusive spil på PlayStation 5 og Xbox. X-ting. Kan jeg ikke huske, hvad jeg nedre. Men også ligegyldigt. Men det er fordi, nu har jeg læst den her nyhed med Uncharted 4 kommer til PC. Og det er fordi, at det der har været, Sony er begyndt at tage mange af deres store titler over til computer, og der er der rigtig, rigtig mange, som der er negative over. Og jeg forstår det egentlig godt, og jeg synes en eller anden sted, at det er okay. Okay, nu vil jeg komme op med deres synspunkt med det. Fordi det, når man kigger på denne her, og man læser igennem alle de her titler, eller folk er skadet og sådan noget, det er super, super dejligt. De mener, jamen, hvorfor skal man så købe en PlayStation eller en Xbox, hvis det alligevel kommer til computer? Og det er jo en eller anden sted rigtigt, fordi PlayStation og Xbox lever nærmest på, at de laver spil specifikt til deres konsol, for at vi folk, eller vores fans og sådan noget, går ud og køber spil på PlayStation og Xbox. Okay, men jeg sidder stadig og tænker på min personlighed. Det er, jamen, jeg synes en eller anden sted, det er okay. Hvorfor? Fordi hvis det er en spil, som der er mellem 3-4 år, jamen så er spillet død. Så kan den lige så godt komme ud til computer. Der er ikke nogen, som der køber den længere på PlayStation eller Xbox. Jamen så kan man nu udgive den på computer, og så starter salgen op igen. Og så har de jo så arbejdet en lille smule på, de tjent millioner på det. Jamen så kan man godt bruge nogle af de der millioner, 20% måske, og så fik spillet, og så udgive det igen på computer. Og så tjener de nogle penge igen. De får en hel masse nye fans til spillet Uncharted. Jeg har aldrig prøvet at spille Uncharted nogensinde, fordi jeg brød mig ikke at spille det på konsol med controller og sådan noget. Men lige meget. Jeg kunne godt finde på at spille Uncharted 4 på computer med mus og tastatur, måske også med controller. Fordi, jamen, jeg har aldrig prøvet det. Jeg har hørt rigtig, rigtig mange positive ting om det. Og jeg har ikke nogen PlayStation 4, så hurra for mig! Så, altså, er der noget dårligt i det? Det synes jeg jo ikke, men det som der er med det, det er konsol versus computer. Hvem er bedst? Ingen af dem. Fordi konsol, det er en billig maskine. Hvad koster en PlayStation? Nu går jeg lige ind og søger. Der står, at den koster imellem 3.400 og 4.200. Som der er en billig pris. Det er stadig mange penge, men hvis man skal sammenligne den med en computer, så er det billigt. Du kan ikke få en gaming computer til 4.000 kroner. Det er nærmest umuligt. Jeg tror ikke, man kan få en gaming computer til 4.000 kroner. Men det kan du med en konsol. Det er perfekt. Jamen, du har en konsol, som der koster 4.000 kroner, som der kan holde i 7-8 år. Perfekt. Altså, så hvorfor skulle man købe en computer, når man kan have en super duper konsol, som der har det hele. SSD og god RAM og grafikkort, og du ved, den kommer til at holde rigtig, rigtig længe. Min computer, den har kostet 12.000 kroner. 12.000 kroner min computer kostet. Og hvis den ikke var gået i stykke, så kunne den holde længe. Den har holdt i 7 år, og jeg tror, den ville kunne holde i 8-9 år mere, hvis, som sagt, computeren ikke var gået i stykker. Så der er rigtig, rigtig stor forskel. Så kan man sige, hvis man skal ud sådan en versus med, hvad for en, der er bedst. Jeg synes jo, at computer er bedst, men det er fordi, jeg har pengene til det, og jeg synes bare, at de spil, som der kommer til den, er meget, meget bedre. Men konsol, det har altså en rigtig, rigtig fed controller. Man sætter bare spillet ind, og så starter det helt op, og så spiller man. Puff! Der er ingenting der. Det er ikke noget med, at du skal downloade 50 GB ting og sager. Sådan. Det tror jeg ikke. Det er mange år siden, jeg har haft noget med en PlayStation og sådan noget med at gøre. Jeg tror stadig, at man skal downloade nogle ting. Jeg kan huske det fra den gang med PlayStation 3 og sådan noget. Hvor man bare skulle downloade en lille smule. Jeg tror stadig, at man skal gøre det på PlayStation 4. Men det er lige meget. Det er ikke det, der skal snakkes om. Hvad synes I om det her? Hvad synes I om, at
Uncharted, den kommer på computer nu. Det næste bliver vel, at God of War kommer på computer også. Nu ved vi, at Microsoft har gjort det i mange, mange år nu med Halo og Gears of Wars, hvor det er kommet ud til computer. Men den tilgiver man måske en lille smule mere, fordi man ved, at Microsoft de ejer allerede computer, eller Windows 10, jamen så giver det meget logik. Men nu skal Sony lige pludselig også ind på markedet, og sådan, det giver overhovedet ikke nu logik. I min verden, jeg er fløjten ligeglad. Jeg synes stadig, det lyder super, super fedt. Skriv ned i kommentarfeltet med, hvad I synes om det her. Så, og hvis I også har nogle idéer til, hvad jeg kan snakke om næste gang, jeg vil gerne lave flere af de her videoer med debatter og snak om forskellige ting, så må I også gerne skrive det ned i beskrivelsen. Det vil hjælpe mig utrolig, utrolig meget med at lave nye videoer til min YouTube-kanal. Udover at jeg livestreamer, så vil jeg også gerne lave videoer en gang imellem. Også nu, fordi jeg kan ikke lave nogle optagelser på min computer. Så tusind tak, fordi I så med. Husk at like, subscribe. Det vil hjælpe mig utrolig meget. Så snakkes vi videre til næste gang. Så farvel.